Godmorgen til det længe siden, jeg har lavet en video, men jeg er tilbage igen. Jeg var syg. Den øvelse, jeg skal til at vise dig nu, den er sindssygt god for at isolere triceps. Den er også vildt god til at ramme den nedre og øvre bryst. Den her, jeg skal tage at vise dig nu, den er sindssygt god til at isolere brystet. Så kan jeg godt, når det kommer til brystet, kan jeg godt lige slutte af med kabler, fordi du kan få så meget squeeze, rigtig få blodet ud i brystet. Så det der er utroligt ved at træne fastet, det er, at du er både lettere, du er skarpere, du er mere på. Og den mad, du spiser, efter du har fastet, den bliver direkte til muskelmasse. Så alt det der med at spise fra morgenstunden af, det er meget fint og sådan noget, men de videnskabelige beviser viser bare, at det er langt bedre at træne fastet. 27 kilo på hver side. Næste gang så går den op på 32-36, og sådan bliver jeg ved. Det er fordi, jeg fyrer den igennem, og jeg æder til næste gang. Desværre ikke at træne, desværre er at få alle de måltider ind. Mærk til så måde, jeg gør det på. Så langsomt tilbage jeg kan. Pres op. Helt strakt derop. Og langsomt tilbage. Så sådan her begynder det at se ud. Jeg har taget en 3-4 kilo muskelmasse på. Måden jeg har gjort det på, det er selvfølgelig, at jeg har tracket min mad. Jeg har spist i kalorieoverskud, ca. 500 kalorier. Fået nok med protein, gode fedtsyre, gode supplementer, der øger muskelvækst og lidt fedtforbrænding også. Jeg har kørt rigtig meget compound øvelser, for eksempel øvre bryst, bænkpres, jeg har kørt lat pulldown, jeg har kørt skulderpres. Jeg har kørt meget basic øvelser, som du bliver rigtig stærk i, som rammer mange muskler på én gang.